Mit navn er Khaled Kasebi. Jeg kommer fra Syrien. Jeg er 22 år. Jeg har været i Danmark cirka 2 år og 10 måneder, så knap 3 år. Jeg læser på Ingeniørhøjskole adgangskursus. I min sidste tid på sprogskolen, det var at lære dansk Aarhus. Efter jeg havde nået et godt stykke vej, besluttede jeg at hjælpe de arabiske talende med at lære sprog. De arabiske talende, som stod i samme situation, som jeg havde stået i. Jeg ved, hvor svært at lære at forstå nogle ting som grammatik eller kulturelle forhold, som bliver forklaret på et sprog, som man ikke er behersker. Derfor lavede jeg her det her en YouTube-kanal for at hjælpe de arabiske talende med at forstå og lære dansk. Her på Ingeniørhøjskolen lærer jeg meget om matematik og fysik, og udenfor, hvor jeg laver det her arbejde med at undervise dansk på mit modersmål arabisk, så det har noget med sprog. Så jeg kan sige, at jeg laver noget her, og når jeg kommer ud, så jeg laver noget andet, som er også spændende for mig. Jeg vil gerne faktisk bruge den, for eksempel, der er krig nu i Syrien, så jeg vil gerne måske opbygge mit land igen. Det betyder meget for mig. Jeg er rigtig stolt. Det er faktisk en stor anerkendelse af det arbejde, jeg laver.